Og hjertelig velkommen til en ny video. Og det er det Watertalents igen. Part 2. Og der kommer en video ud af vores sommerhusblog, så den kan jeg gå hen og tjekke. Ja. Det kommer der lige om lidt. Ja. Så men lige før var der sol. Og nu er der 18 grader. Og nu er der 18 grader, så det er sådan... Og nu er der sådan skyet, så det er Ja. sådan, hold da op. Så Hvorfor går det så? Et spørgsmål til Lili. Må jeg ikke godt starte? Nej, du startede sidst. Var det rigtigt, jeg startede sidst? Kan jeg ikke helt huske? Det kan vi huske. Og vi tager bare sådan en halv glas, for det er virkelig koldt udenfor. Ja. Hvad er Danmarks nationalret? Hvad betyder det? Sådan, det der bliver sådan er mest kendt i Danmark, og folk spiser mest. Som folk de spiser mest? Nej, men bare sådan kendtest. Er det, er det ikke pizza? Nej. Det er så Vi skal ikke flæske med persillesauce. det kunne jeg ikke. Det skal sygt godt. Er det mig, der skal stille? Eller selvfølgelig et spørgsmål. Og vi ser shorts og t-shirts, så det er jo bare dejligt. Og jeg tror, der nu er 13 grader. Det er sygt godt. Jeg kan bare sige det. Hvornår flytter vi ind i huset? I vores her hus? Ja. Okay, jeg skal lige tænke. Be happy. 2011. Okay. Ser du det? Nej, jeg siger 2010. Det tror jeg ikke. Ja, Nej, det er ikke 2020. Jeg lover det. Jeg giver dig en chance. 2010. Jeg giver dig en chance, okay? Jeg siger 2010. Det var rigtigt. Ja, tak, mand. Jeg skal have vand. Det er en lille spørgsmål. Jeg kan godt huske det, jeg hedder min farfar. Og jeg har sådan et navn, og så et navn bagefter. Jeg kan altså ikke sige begge navne. Altså bare sige hans form. Okay, du kan godt sige begge navne, hvis jeg siger, hvad vi kalder ham. Sådan, Farfar. Ja. Starter med P, kan jeg sige. Nej, Lille, du gør det ikke. Og det starter med P, kan jeg sige. Og du skal bare sige foran, så jeg synes faktisk, det er meget sød. Er det ikke Pind? Og det er Paul Erik. Nej. Nej! Sæt dig herhen, ellers kan vi ikke se dig. Det skal ikke være helt fyldt op. Den er til halvdelen, Lille. Okay, men kan du så gøre det på benene her? Nej, sæt dig ned. Sæt dig ned. Nej, så er der bare ikke det. Jo, fordi ellers kan vi ikke se det. Okay. Du skal Der er lige noget her. Altså, du må gerne sige nu, når jeg må gøre det. Jeg skal nok lade mig at gøre det, når du ikke har sagt, at jeg må. Okay. Sæt dig ned. Nu. Er det så koldt? Så skal jeg lige stille mig et spørgsmål. Jeg har ikke fået vand endnu. Fedt. Hvornår? Nej, hvad er min tredje livret? Hvad? Det var hvad? Så what the fuck? McDonald's! Hvis du tager første, så kan du sige sushi. Ja, det er sushi, og så kommer pizza, gør det ikke? Cirka. Det tror jeg. Og så siger vi McDonald's. McDonald's! Er det McDonald's, Lille? Hvorfor gælder du det altid? Jeg er god, mand! Jeg kender hende så godt. Altså, Du er det bedste, mand. Derfor jeg kender så godt hende. Nu er det Ella. Hun var så excited. Nej, Hun var så excited over, at hun skulle have McDonald's i morgen. Så det tænker jeg bare lige, ja. Ej. Hvad er hovedstaden i Japan? Hvordan skulle jeg vide det? Du kunne være lidt klog. Ja, baby. Hej. Du får da ikke særlig meget fra det. Jeg skal lige huske på din far, for jeg skal lige være sikker. Hvad er hovedstaden i Japan? Skriv lige i kommentaren, hvad I synes. Hvad fanden er hovedstaden i Japan? Nej, du hørte det! Nej, jeg hørte det ikke. Ja, det gør jeg gør! Så jeg var lige der. Jeg hørte det. Ja, Jeg lover det. Okay, så sig. Øh. Fordi hvis du siger det rigtigt, så ved jeg, at du hørte det. Skynd dig. Vi har ikke
Jeg ved det. Nej, det gør jeg. Jeg lover, I ved, at jeg ikke hørte det. Sig et eller andet nu, Lili. Hovedstaden i Japan. 5, 4, Jeg ved det ikke, 3. Kom ind i kameraet. Jeg kan ikke se det. Okay. Vent lige. Stop. Hvorfor har jeg ikke fået vand i nu? Det er bare for helt. Lili, kom ind i kameraet. Jeg kan ikke se dig. Kom ind i kameraet, Lili. Kom ind i kameraet, Lili. Det er startet af mig! Jeg var så glad. Det er mig. Så det er et spørgsmål til mig. Hvornår kommer jeg i seng om aftenen? Og jeg går altså i 3. klasse. Du kommer i seng klokken... Er det ikke lidt forskelligt sådan hver dag? Nej. Så siger jeg... Jeg har sagt det til dig før. 7:30. Er det dit endelige svar? Ja. Det var forkert, det var klokken 8. Fuck, det tænker jeg på at sige! Nej, jeg skal have vand, Jeg tror næste gang, at jeg fylder helt op. Lili, halv plads. Okay. Fordi det gør jeg også kun med dig. Okay. Gider ikke vand. Jeg skal så lige med briller af, Lili. Okay. It's so cold! Ej, shit, du er våd. Ja, det er også, jeg har også fået vand 3 gange nu. Stop så. Det er helt fyldt op! Det skal være helt fyldt, ellers kaster jeg det ud over dig. Fuck dig, okay. Sådan der. Jeg gider ikke. Det er så godt, det lyder nok. Okay, det var virkelig godt. Nu skal jeg stille spørgsmål til Lili. Hvad hedder alle Isas søskende? Den skulle jeg vide, hvad din... Du ved i hvert fald, hvad 2 af dem hedder. Det ved jeg. Du ved ikke, hvad 2 af dem hedder. Karoline, tror jeg. Nej. Er det ikke Karoline? Nej. Er det ikke Du Karoline? ved ikke, hvad en af dem er i hvert fald. Det er Isabella. Ja. Du skal ikke tage det med. Nej, men altså, du ved, jeg ved det først. Lili, du Jeg kan ikke huske det. Jeg kan virkelig ikke huske det. Er du dum i hjernen, eller hvad? Jeg kan ikke huske det. Tænk på Karla, og så tænk på hende. Ja, jeg kan ikke huske det, hvad det hedder. Kan du ikke huske, hvad det hedder? Jeg starter med F. Frederik. Ja. Så har du en. Karoline. Nej. For vand. Nej! Du er så irriterende. Du havde ikke gættet. Nicoline. Du er tæt på. Det var mega tæt Frederik på. og David. Ej, det er også virkelig tæt på Nicoline. Ej, Og Karoline. Nicoline. Nu skal Lili stille mig et spørgsmål. Og tak for at I så med den her blog. Håber, I kunne lide den. Og så ses vi altså bare i den næste blog. Husk at like og abonnere og skrive en kommentar. Og så ses vi altså bare i den næste blog. Hej hej.